Godmorgen. Nu er klokken blevet 8:30, og derfor så vil jeg gerne sige velkommen til det her webinar om løse problemer med AI. Det er dejligt, at I vil bruge jeres morgen sammen med mig. Forhåbentlig nyder I lidt morgenkaffe og starter dagen roligt. Jeg vil gerne gøre opmærksom på, at vi optager det her webinar, og I vil få tilsendt optagelsen efterfølgende. Vi har også gjort det muligt, at der er sådan en Q&A, så I må rigtig gerne stille spørgsmål enten der eller i chatten, og så vil jeg forsøge at efterlade lidt tid til sidst, hvor vi kan følge op på det. Og ellers er I altid velkommen til at kontakte mig efterfølgende, hvis der var noget, jeg ikke lige nåede omkring. Så velkommen. Jeg hedder Sif Bernstof-Lehmann, og jeg er seniorantropolog her i Alexandra Instituttet. Og de her 30 minutter, som vi har sammen, vil jeg bruge på at fortælle jer lidt om, hvad vores erfaringer her i Alexandra Instituttet er med at prøve at finde problemer, der kan løses med AI, eller man kan sige faktisk bare sådan løse rigtige problemer med AI, sådan så man sikrer, at man matcher behov og teknologi på den rigtige måde. Yes. Først lidt kort om Alexandra Instituttet. I Alexandra Instituttet, der udvikler vi danske organisationer digitalt med ny IT-viden. Vi er sådan et GTS-institut, så det vil sige, at vi har en særlig forpligtelse til netop at skabe bro mellem forskning og erhverv eller offentlige organisationer, så faktisk kan sikre, at den gode forskning, der bliver udviklet, at det også kan blive anvendeligt. Og det er jo især vigtigt, når vi taler om AI, fordi der går udviklingen jo rigtig hurtigt, så den her sådan oversættelse bliver kun mere central. Vi hjælper jer godt i gang med ny teknologi. Det er sådan lige sådan 3 ben, kan man sige. Vi har sådan en teknologiudviklingsspor, der selvfølgelig skal skabe noget forretningsudvikling. Og så den del, som jeg repræsenterer rigtig meget, det er selvfølgelig brugerne. Fordi det vi jo erfarer, det er jo, at der bliver først skabt værdi, hvis brugerne faktisk vil anvende det, eller hvis man har udviklet noget, der løser reelle problemer for de brugere, der skal tage teknologien i anvendelse. Så de fremhævede 2 sådan domæner, kunstig intelligens og cybersikkerhed, og kunstig intelligens giver sig selv, for det er temaet for dagens webinar. Men når vi snakker kunstig intelligens, så er det lige så vigtigt også at snakke cybersikkerhed, og det bliver kun mere vigtigt i takt med både den geopolitiske situation, kan man sige, men også i takt med, at vi bruger flere og flere teknologier, der kan mere og mere også i sig selv. Og så selvfølgelig brugerindsigt, brugerinddragelse og brugerdrevet innovation er bare helt centralt, når det er, at vi skal udvikle noget nyt, eller hvis vi skal evaluere noget, eller hvis I skal sådan implementere ny teknologi eller processer i jeres organisation. Det vi gør, det er, at vi har sådan 2 ben, kan man sige. Vi laver både noget uvildig rådgivning, og det laver vi rigtig meget af, så sådan siger, det er ikke fordi vi altid partout skal udvikle noget for kunden, men der kan også være rigtig god gevinst i at bruge eksisterende teknologier. Men vi kan også, hvis det er et større projekt, ligesom lave noget faktisk grundudvikling. Jeg har rigtig mange dygtige kollegaer, der laver udvikling af AI-modeller eller udvikling af cybersikkerhedsprodukter osv., som kan muliggøre at faktisk få løse et meget specifikt problem, hvis der ikke er noget allerede på markedet. Så det er alt imellem de her 2 store ben. Godt, men når vi taler om AI, hvad er det så egentlig, vi taler om? Jeg tænker, der er rigtig mange, der sådan, jo har en erfaring med ChatGPT eller generativ AI, men kunstig intelligens, har I måske også efterhånden hørt, er jo en paraply eller en større mængde af nogle forskellige teknologier herunder maskinlæring eller deep learning, som er også nogle forudsætninger for faktisk generativ AI. Så det er sådan en palette af flere forskellige teknologiske tilgange, og det vil jeg bare sige indledningsvis, fordi det her webinar ikke kun handler om generativ AI. Så har jeg lavet sådan en, fordi jeg kunne egentlig godt synes, at det var ret interessant at høre, hvilken AI snakker I om i jeres organisation. Så derfor så har jeg lige lavet sådan en poll, som jeg prøver at lægge i chatten, og som forhåbentlig går rigtig godt. Kan I se den nu? Det tror jeg, I kan. Så hvilken AI snakker I om i jeres organisationer? Vi har sådan inddelt i de her sådan 3 overordnede kategorier, altså AI sprogteknologi, som handler jo meget om de sanser, vi jo faktisk lidt også har med at høre og se og skrive og sådan og svare fornuftigt på dansk. Og det billede, jeg har her på, det er fordi, vi kunne simpelthen ikke dyre os, men i mandags var digitaliseringsministeren på besøg hos os for at prøve vores nye
demo af en talegenkendelse, som udelukkende er trænet på dansk sprogdata. Og den var vildt god, så det var vi selvfølgelig rigtig glade for. Men det er også her, vi taler om chatbots og generativ AI generelt. Så dataanalyse med AI, det er måske sådan det der med altså lidt mere sådan plain AI, altså har du noget tabeldata, du egentlig har brug for at lave noget mønstergenkendelse i, så kan du bruge AI til at skabe til at overskue store datamængder. Og slutligt så er der visuel AI, som er det med, at man ligesom kan få AI til at se på billeder, og som måske også kan skabe modeller, som du kan simulere med. Og her har vi et godt eksempel med Storebæltsbroen, hvor der i dag kan lave dronebilleder, og så har vi udviklet noget AI-model, der kan se, om der er skader på broen, om de udvikler sig, om der er nogle udfordringer. Og jeg kan se, at der er rigtig mange, der har svaret det super fedt. Måske ikke sådan overraskende, så har de fleste svaret, at de kigger ind i AI sprogteknologi, altså chatbots og talegenkendelse. Og det forstår jeg godt, fordi det er ligesom der hypen er i dag, og det er også det, der er blevet en teknologi, der er blevet enormt tilgængelig for folk. Så det kan jeg godt forstå. Jeg glemte lige at sige, at den i midten med dataanalyse med AI, det er, undrede jeg måske over det der billede med børn i en forlystelsesvogn. Det er fordi, vi havde lavet en case med Sommerland Sjælland, som havde brug for at finde ud af, hvornår deres køleskabe slog til og fra. Og der kunne man faktisk lave en analyse af, okay, jamen, der sker et peak her, der er noget ændret, enten temperaturerne stiger, eller temperaturerne falder helt vildt. Hvordan kan det være? Så det er en forklaring på billedet. Godt, men nu er vi ligesom i gang, og I er helt sporet ind på både de forskellige AI-teknologier og muligheder. Så vil jeg bare sige velkommen til AI-land, fordi det er jo det land, vi befinder os i. Og det er også det land, som mange af dem, som kommer til os og beder om hjælp, befinder sig i. Og det, de efterspørger, er ligesom, hvad kan vi få med AI? Vi vil gerne have noget med AI. Og det er, fordi de har set det her Disney-slot for sig, ser vi det som om, at det er sådan en, AI bliver sådan en fantasme, hvor alle barrierer nærmest kan overkommes, bare man implementerer noget AI. Og dem, der kommer til os, har også en fornemmelse af, at alle andre, deres konkurrenter eller andre, har fundet en løsning og allerede er i gang med at bruge AI. Jeg vil gerne være med til at nuancere det her billede og sige, jamen, er det reelt set sådan her turen til Disneyland ser ud? Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har været i Disneyland, men min erfaring er, at virkelighedens AI-land eller virkelighedens Disneyland faktisk ser sådan her ud. Der er kø til alle de forlystelser, man gerne vil bruge. Der ligger nogle gange opkast, fordi nogen har kastet op efter rutsjebaneturen. Børnene råber og skriger på is, og når de så møder de der i princippet skulle være rigtig søde, hyggelige Disney-figurer og kramme dem, så synes de faktisk, de er ret uhyggelige, fordi hvad er det egentlig for et koncept med at have sådan en kæmpe Mickey Mouse, der er blød, og man kan ikke se menneskets øjne osv. Og på samme måde kan man faktisk overføre de her sådan 3 elementer til det, når man skal udvikle eller implementere AI. Køen, det er ligesom den der dataforberedelse, som folk nogle gange glemmer i vejen hen til at udvikle AI. Der er lang vej, man skal have gode data, og man skal gøre det klar til at kunne anvendes i AI. Det der med, at der er nogen, der har kastet op, det kan være medarbejderne, der er sådan stejler over, at hvorfor skal vi have en AI-løsning, hvad er pointen med det her AI-projekt, og måske også frygter lidt, at der er nogen, der kommer, altså AI erstatter deres arbejde. Og Disney-figuren i menneskestørrelse, som man troede, der ville være helt vildt hyggelig og sød, det ser lidt som sådan den der AI-løsning, som man troede ville være god og løse alle ens problemer, men i virkeligheden gør det ikke og bliver mere et mareridt, en søde drømme, og der er en masse barrierer, som man havde overset, for faktisk at kunne komme hen og kramme den her søde, figur, Disney-figur. Så hvordan kan vi navigere i virkelighedens AI-land? Der synes jeg, der er sådan et meget centralt begreb, som jeg lige vil introducere for jer, som kan bruges til at nuancere det her billede. Og det er det begreb, der hedder solutionism, og det er særligt anvendt af ham, der hedder Evgeny Morozov, som inden for sådan noget educational, altså uddannelsesteknologier. Og det han peger på, det er, at rigtig mange sådan tech-folk kommer til at tage det her begreb for sådan gode varer, altså sådan, de går ud i verden og har en eller anden teknologi, og så tænker de, men nu kigger jeg efter det problem, den her teknologi skal løse. Altså de antager, der er et problem, i stedet for faktisk at undersøge, hvad det er for et problem, der er derude.
de har også svaret, de har jo ligesom teknologien allerede, inden de overhovedet har nået at stille det spørgsmål, der skal besvare teknologien. Og så er der sådan en undergren af det her, der hedder technosolutionism. Og deres første princip, det er faktisk, at maskine, software, algoritme eller AI er den bedste løsning på et hvert kompliceret problem. Og nu er jeg jo rigtig optaget af mennesker, og derfor så ved jeg jo, og det ved I sikkert også, at der er rigtig mange problemer, der ikke kan løses. Altså måske også nogle af de mest komplicerede problemer kan ikke altid løses med teknologi. Så for ligesom at styre udenom at lande i den her fælde af solutionism, altså hvor man allerede har en løsning, som man bare sådan prøver at applicere et eller andet sted, så synes jeg, det giver god mening at tænke i sådan en balance mellem optimisme og realisme inden for AI. Fordi der er sådan en forventning om, at mulighedsrummet er uendeligt for AI, og der er også rigtig mange gode muligheder for at anvende AI i rigtig mange gode sammenhænge. Men det er ikke et quick fix, så antagelsen om, at det er et quick fix, og man kan lægge det oven på noget, der ikke virker særlig godt i forvejen, den hænger simpelthen ikke sammen mere. Så jeg synes, balancen egentlig skal være i, at man prøver at finde den rette idé, der både skaber engagement i organisationen, er teknisk muligt, og så som selvfølgelig også skaber forandring og værdi i organisationen. Og vi har prøvet at arbejde lidt med nogle forløb, som ligesom kan understøtte den her balance. Og det er egentlig den, jeg lidt vil indvie jer i dag, altså hvordan man ligesom kan undgå solutionism. Og det, når vi udvikler teknologi, så er det jo essentielt, synes vi, at det er essentielt at lave sådan en grundig afdækning af behov og udfordringer, i stedet for først at have teknologien og derefter finde et problem. Og det vi sådan gør i afdækningsfasen eller behovsafdækningen, det er jo, at vi blandt medarbejdere eller kunder, eller hvem der ellers er den gruppe, man gerne vil understøtte, prøver at afdække de nuværende arbejdsgange og udfordringer, og derefter ligesom prøve at finde, er der så et potentiale for at afløse nogle af de der arbejdsgange, eller supportere noget af det med kunstig intelligens. Så det vi sådan gør i den indledende fase, det er jo faktisk at spørge dem, der skal bruge det i sidste ende, hvad deres behov er. Så har vi sådan en helt analysefase, hvor vi prøver at pinpointe de mest centrale udfordringer. Og så har vi altid vores AI-specialister på, som kan hjælpe med sådan at se, okay, men hvor er der så faktisk et potentiale for, at AI-teknologien kan gå ind og understøtte noget. Og så er det jo helt essentielt faktisk at afprøve det og se, hvad synes så folk faktisk om den løsning. Så det jeg bare vil sige, det er at forstå brugerbehov, det er bare sådan selve kernen, hvis du vil løse ægte problemer. Og der havde vi sådan et forløb med en brancheforening, og hvor nogle af dem faktisk sagde, at de medarbejdere eller medlemmer, kan man sige, af brancheforeningen, som var dem, der i sidste ende skulle være aftagere af en løsning, understregede bare, hvor, altså citatet her, det er godt, at vi bliver inddraget, for vi er jo dem, der skal bruge det, og vi ved jo, hvad behovet er. Og den måde, vi ligesom lykkes med at skabe den her inddragelse på, det er ved at lave kvalitative interviews, workshops og observationer, og også så koblet med den her tekniske vurdering fra en AI-specialist, som jeg sagde før. Det, der så kan ske, når vi gerne vil forstå brugerne, det er jo, at vi laver tit interviews, og der som antropolog, så er det bare enormt vigtigt, og det vil det også være for jer, at kende til den her antropologiske læresætning. Altså hvad folk siger, og hvad folk gør, og hvad de siger, at de gør, det er faktisk helt forskellige ting. Så derfor så kræver det faktisk, at man har flere metoder i gang end kun interview, fordi det de siger vil ikke altid være sådan nødvendigvis det, der så faktisk er praksis. Og der kan være en uoverensstemmelse. Og det kan få betydning for, hvis I skal udvikle eller implementere, fordi der kan være sådan et gap mellem intention og handling for dem, I snakker med. Og derfor så laver vi også en observationer og workshops, så de her forestillinger og intentioner kan komme frem i lyset. Fordi det, der faktisk nogle gange er med antropologiske indsigter, det er, at de er hidden in plain sight. Så det handler ligesom om at få dem frem, sådan så man kan arbejde med dem. Ja, så mind the gap. Husk det her gap, der kan være mellem intention og handling, når I både udvikler, men også måske skal implementere den nye teknologi. Okay, men nu siger vi så, at I er faktisk lykkes med at forstå, at der er nogle behov og nogle udfordringer. Hvad gør I så? Det I vil nok opleve, det er, at man får øje på rigtig mange behov, der ikke kan løses med AI. Og det er jo, det kan man sige, det er måske lidt ærgerligt, fordi det var jo egentlig det, man håbede på, og så finde nogle problemer, der kunne løses med AI. Men det betyder ikke, at det er spildt arbejde, fordi det, at der bliver sat fokus på alt muligt andet end AI-teknologien, som f.eks. kan være dårlig organisering, komplekse arbejdsgange, kompetencer eller manglende kompetencer, IT-systemer og datakvalitet. Det vil faktisk være centrale elementer, I alligevel skal anvende, hvis I skal lykkes med at implementere AI succesfuldt i organisationer.
Så på den måde, så skal man ikke tænke, vi fandt en masse, vi ikke kunne bruge. Det er faktisk et godt step til, hvis I sidste ende skal skabe værdi. Så hvordan finder man så den gode AI-idé? Det handler jo sådan fortsat om at holde fokus på en AI-idé, der imødekommer en udfordring for nogen. Og det vi sådan har set, det er, at det kan faktisk godt være lidt svært, når man netop taler med folk, der ikke ved så meget om AI, og selv at bringe sig i spil og finde på den gode AI-idé. Så derfor så taler vi i interviews ikke så meget om, hvad er det for noget AI-teknologi, der skal løse dit problem, men mere hvilke egenskaber og funktioner er det medarbejdere eller kunder ønsker, at teknologien har. Og så er det ligesom vores opgave sammen med AI-specialisterne at få konkretiseret, hvad er det så for en potentiel AI-løsning, der kan bidrage her. Og det man så skal være sådan lidt opmærksom på, når man arbejder på at finde den gode AI-idé, det er, at vi kan blive ramt af det, der hedder AI-effekten. Og AI-effekten, det er egentlig fordi, at man kan sige sådan moving target, altså det flytter sig hele tiden, hvad det er, vi forstår som kunstig intelligens. Fordi det, der sker, det er, når vi vender os til, hvad kunstig intelligens kan, så opfatter vi det faktisk ikke, så har vi sådan en tendens til ikke at opfatte det som intelligent mere. Det er jo bare almindelig computer. Så vores forståelse af normalitet og intelligens flytter sig faktisk hele tiden. Og eksemplet med sådan, det var jo banebrydende dengang, at skak-AI'en kunne ligesom kunne spille skak rigtigt. Men det vil vi ikke på samme måde opfatte som kunstig intelligens i dag. Billedet her er ikke relateret til AI, men det er relateret til, at vi ikke altid kan se, hvordan verden flytter sig. Fordi det her billede, det er faktisk fra en reklame fra sådan et oliefirma fra 62. Og hvis I kan se i teksten, så står der, at de jo er stolte af at reklamere med, at de leverer nok energi til at smelte 7 millioner tons gletsjer om dagen. Det er jo en reklame, man aldrig kunne se for sig i dag. Så de der forandringer kan godt blive usynlige, når man ligesom er i et arbejde, og det gælder især ved AI. Så har jeg lige taget en case med til jer her, fordi det er egentlig det der med, sådan, hvordan finder man den gode AI-idé. Det vi undersøgte, det var sådan et administrativt tilsyn af økonomi, som mange oplevede som tidskrævende og meget udfordrende. Vi diskuterede så, hvorvidt sådan, kan AI erstatte hele processen, men det var ikke muligt, fordi at det handlede jo om at opdage svindel. Og hvis man nu automatiserede fuldt den proces, kunne man så overhovedet have styr på det. Så derfor så kiggede vi mere ind i, kan man så understøtte dele af processen. Og en af de ting, som vi fandt var afgørende for de medarbejdere, der skulle gennemføre det her tilsyn, det var, at de brugte de her posteringstekster som pejlemærker til at lave et godt og grundigt tilsyn. Og der pegede vi så på, at man kunne faktisk bruge AI til at forbedre teksterne, sådan så man kunne øge den kontekstforståelse, lederne har, når de skal gennemføre tilsynet. En anden sådan delproces, vi prøvede at understøtte den her proces, men det var egentlig sådan, jeg har kaldt den kedelige, men kloge AI-løsning. Fordi det var lidt det der tabeldata, vi er tilbage til. Altså, de havde jo alt det her i Excel, og det vi gjorde, det var, at vi lavede noget kode, der faktisk kunne analysere og se mønstre i den her data. Og det, der er jo så interessant, det er jo, at der er nogle forskellige spikes, og det er jo egentlig dem, man som medarbejder eller leder har brug for at blive adviseret om. Der er et kæmpe spike her. Hvad er det her for en postering, og er der noget her, vi skal være mere opmærksom på? Og det der er med den her kedelige, men kloge AI-løsning, det er, at tit så har man ret meget tabeldata, både i organisationer og i virksomhederne. Nu har jeg talt rigtig meget om mennesker og organisationer og sådan noget, men det er selvfølgelig også vigtigt at være opmærksom på det tekniske aspekt. Og her lavede vi en undersøgelse for nogle år tilbage, hvor vi interviewede nogen, der havde været med til at udvikle nogle forskellige AI-løsninger. Og det der er jo lidt slående, det er, at når folk går ind i sådan et AI-projekt, så tænker de den gule cirkel her, at vi skal lave meget lidt dataarbejde, og så resten bare modeludvikling, og det bliver rigtig godt. I virkeligheden, så bruger man i hvert fald 75% af sin tid på at lave dataarbejde, gøre data rigtigt, sikre sig, at der ikke er fejl i data, og gøre det alignet til, at man kan køre det ind i en model. Og så er der 25% til modeludvikling. Så derfor så er det her data-aspekt jo bare altid helt centralt, hvis du gerne vil lave noget modeludvikling af AI. Det vi også ser nu, det er jo, at teknologien har en voldsom hastighed. Og hvis vi gerne vil lykkes med at skabe værdi med at anvende den her teknologi, så bliver vi nødt til at overveje, om vi bevæger os med teknologiens hastighed eller med organisationens hastighed.
Jeg har lige taget den her ind igen, fordi at det er jo teknologien oppe i toppen, der bevæger sig hurtigt. Brugerne eller organisationen, der bevæger sig i den hastighed, som brugere og organisationer jo gør. Men man har brug for faktisk at lave noget midt imellem her, for faktisk at skabe den værdi for forretningen, man leder efter ved at implementere AI. Og ja, der bliver ikke skabt værdi, uden at du faktisk har implementeret det, så det er faktisk ret vigtigt, at vi også bevæger os på i organisationstempo. Og det man sådan kan gøre, det er, at man kan både se sådan AI som et mål i sig selv, og det er jo nok det, mange organisationer gør i dag. Altså der er nogle ChatGPT-funktioner eller nogle andre, sådan vi prøver at understøtte vores egne processer internt. Men der, hvor man ser, forskning også ser, at det rigtigt batter, det er faktisk, når AI bliver et middel frem for et mål i sig selv, altså middel til at understøtte en eller anden central strategisk funktion i organisationen. Det er der rigtig bliver skabt værdi. Så når I skal implementere, så er det også bare vigtigt at holde fokus på, altså der er også flere studier, der viser, at udfordringer for implementering, det er ikke teknologiske løsninger, men det er i høj grad kulturelle og organisatoriske barrierer. Og det her med, sådan, der mangler et fælles sprog, det er jo både sådan mellem teknikere og mellem dem, der sådan måske fagmedarbejdere, der skal anvende løsningen, men det er også sådan hele den der sådan, forståelse af, hvad er det for nogle problemer, vi ønsker at løse med de her teknologier. Kultur og adfærd er helt centrale, det gælder jo for alle implementeringsprojekter, men også er gældende her for AI. Og så viser det også, at sådan organisering, og det er jo både sådan kompetencer og forståelser af AI's muligheder, også er store barrierer for at implementere AI. Og som det her op, så er det jo faktisk mennesker, der tit kan være de største barrierer for, eller udfordringer i hvert fald for at implementere AI i organisationer. Så derfor så er det helt centralt, at vi har dem med fra starten, så vi kan imødekomme deres bekymringer og udfordringer. Så har jeg lige lavet sådan nogle do's and don'ts til, når du gerne vil lave noget med AI. Lad være med at tro, at AI er som andre digitaliseringsprojekter. Jeg tænker, at vi alle sammen har haft den her wow-oplevelse ved AI-teknologi. Altså første gang vi brugte ChatGPT eller et eller andet. Sådan AI, som man var sådan fuldstændig mindblown. Og det er jo det, AI kan. Det kan virkelig være mindblowing. Og det er også det, som det her citat går på, som var Tom fra Gentofte Kommune, som vi lavede et samarbejde med om at lave en REC-løsning. Og som man siger, da jeg blev præsenteret for løsningen, faldt jeg ned af stolen. Det var virkelig wow. Det gik op for mig, at skruetrækker, det er en sorteringsguide, vi har lavet til dem, slet ikke er nævnt i vores egen sorteringsguide. Og så det betyder jo, at man kan have en sorteringsguide, som tænker selv og vedligeholder sig selv. Det er der fremtid i. Og det er jo det fede ved AI, at man kan få den her oplevelse. Og derfor så er det jo anderledes, det er uforklarligt. Det kræver en anden form for tillid til systemet, for vi forstår det faktisk ikke. Og så har det jo også haft en anden tilgængelighed. Altså jeg ved ikke med jer, men altså jeg har i hvert fald ikke leget med hverken et ERP eller CRM-system derhjemme i weekenden, men jeg har i hvert fald leget med ChatGPT og brugt det til at skrive festsangen. Så det er en anden teknologi. Så har jeg også en do, og det er sjovt nok lidt den samme, tro at AI er som andre digitaliseringsprojekter. Fordi der er faktisk nogle af de samme barrierer, som går igen fra det, vi kender fra almindelige digitaliseringsprojekter, som også er gældende for AI. Altså man tror, det kan fikse alle problemer, fordi teknologien opleves som magisk. Men der er faktisk ikke nogen magisk knap eller tryllestav, når det gælder AI adoption, deployment, integration, værdiskabelse. Der er det de samme mekanismer, der faktisk gælder. Og det her det er også et citat fra vores samarbejdspartner i Gentofte Kommune, Mathilde, som jo siger det her, der findes ikke nogen magisk AI-knap, man bare kan trykke på. De lavt hængende frugter er jo allerede høstet gennem mange års digitalisering i det offentlige, og det kræver kompetencer, implementering og et vist niveau af digital modenhed, hvis man skal udnytte teknologiens muligheder. Og det er jo præcis de tanker, man vil gøre sig, hvis man skulle implementere en anden teknologi. Så hvornår lykkes jeres organisation med AI? Opsummeret set, så er det, vi hører derude, det er, at folk synes, at AI er rigtig fedt, når det løser friktion og skaber sømløshed, når det understøtter deres kerneopgaver, så hvis det er medarbejderne, eller hvis det frigiver tid til at udføre deres kerneopgave. Altså for eksempel, hvis man kan finde hurtigere information, eller fremstille information på en overskuelig måde, så opleves det som værdifuldt. Så kort sagt, altså når teknologien løser et reelt problem, så synes folk jo, det er rigtig fedt at arbejde med AI. Og det er egentlig også det, vi ser, at vores kunder har succes med, det er at fokusere på konkrete udfordringer og problemstillinger, som er meget reelle for deres medarbejdere eller deres kunder. Og ved at have medarbejdernes stemme med fra starten, mindsker de også
en eventuel modstand senere hen. Så sådan lige lidt key takeaways fra det her webinar, og så kan jeg se, at vi også har tid til spørgsmål, så det er rigtig dejligt. Det er, husk at tjekke, om AI kan løse brugernes problemer. Det håber jeg, I har fået med. Understøtte delprocesser. Altså det kan være svært at erstatte en hel proces med AI, men måske kan man finde nogle delelementer, der faktisk kan lette noget. Og så arbejde med kedelige tabeldata. Lige nu så er der bare gode muligheder for faktisk nemt at se nogle mønstre i store datamængder, som ellers kan være svært at overskue, og som kan skabe reel værdi. Ja, så jeg tænker sådan, oplægget gør nu, at I måske ikke sådan, det er ikke sådan, så I bare sådan, yes, nu ved jeg præcis, hvad jeg skal, men jeg håber, I har fået noget inspiration til, hvis I skal i gang med et nyt AI-projekt, eller implementere et AI-projekt. Men ellers, hvis I har brug for hjælp, så laver vi de her AI-potentiale-tjek, hvor vi prøver netop at finde udfordringer og idéer og til, hvordan de her udfordringer kan løses med AI. Og der er også rigtig mange gode ressourcer inde på vores hjemmesider om forskellige AI, både løsninger, men også tilgange. Så der kan I gå ind og få en masse god information. Yes, og så det var egentlig bare det. Så tænker jeg, at jeg kigger lige i spørgsmålene, om der er nogen her. Det har jeg herovre. Er jeres sprogmodel klar til at blive implementeret i tale-til-tekst-løsninger? Kan man tilbyde den snart? Vores nye model er ikke, altså det er den her Coral, ting jeg du refererer til, den er ikke udgivet endnu, men det bliver den snart. Vi arbejder lige på at fikse nogle sidste performance ting, men så er den jo open source og kan findes inde på Hugging Face og GitHub, så der kan man bare gå ind og inkorporere den i sin løsning, hvis man har brug for det. Og er der flere? Yes, har I erfaringer med AI som korrekturlæser, inklusiv overholde foruddefinerede regler? Der må jeg nok være svare skyldig. Det ved jeg faktisk ikke om. Det kan godt være, at nogle af mine AI-kollegaer har noget viden om det. Jeg har ikke været inde over nogle projekter, som havde noget med det at gøre. Men det er da et godt spørgsmål. Har I erfaring med RAG-implementering, er der også en, der spørger. Vi har indtil videre lavet en del sådan POC'er på RAG-løsninger, og det som der jo er vigtigt, når man laver RAG-løsninger, vi har lavet dem i nogle forskellige setups med både forskellige grundmodeller og hvad for nogle teknologier du ellers bruger som bagvedliggende. Og det som jo skal til, det er jo, at organisationen faktisk ender med at tage stilling til nogle af de her lidt mere sådan både cybersikkerhedsmæssige ting, og hvordan vil de køre modellerne. Og det er egentlig lidt der, vi nogle gange er sådan gået lidt i stå, at folk har brug for at tage de der lidt sådan svære beslutninger om, hvad gør vi for at sikre, at vi ikke bliver hacket, hvis vi bruger OpenAI's, hvis vi kalder den model osv. Så vi har i hvert fald klart en masse erfaringer med sådan RAG-udvikling og delvis implementering. Er der andre spørgsmål? Ellers tænker jeg, at jeg bare vil ønske jer en rigtig god dag, og det var virkelig dejligt, at så mange af jer ville nyde jeres morgenkaffe sammen med mig. Det synes jeg var super skønt, og jeg håber, at I fik noget med. Og så må I bare få en fortsat god dag. I får optagelserne. Godt. Hej.